Det var så vores ophold i Kiel, og vi er på vej ud af havnen herinde bagved. Det er lidt, klokken er lige præcis 5 minutter over 8. Vi sejler bare med Fuggen og har valgt at tage en lille kort tur i dag. Ud af Kielerfjorden. Ja, jeg ved sgu ikke, om vi kommer helt ud af Kielerfjorden. Vi kommer i hvert fald ud til noget, der hedder Labøge, som ligger 4,5 sømil længere ude. Og grunden til det er, at i løbet af dagen, der skulle der komme en relativt godt med vind fra vest af. Og så tænker vi, at vi gad ikke være herinde længere. Nu har vi været her i 2 døgn. Og så har vi hørt lidt godt om den her Labøge, som skulle være sådan lidt et feriested, og der er lidt at se på. Så der tager vi ud og kigger. Ser hvad det kan byde på. Det handler om destinationen, men i lige så høj grad om rejsen dertil. Det handler om at udnytte båden mest muligt, men samtidig også have tid til at fordybe sig. Det handler om de øjeblikke, man ikke vil glemme, og så selvfølgelig de øjeblikke, man godt vil glemme. Det her er På tur med Klan. Der er en del trafik herinde i Kielerfjorden, både af det er jo sådan en lille skib, ikke? Men også andre store skibe, plus alle de her lystfartøjer. Så man skal lige finde ud af at placere sig selv og holde godt og udkig. Det er nu ikke noget stort problem, fordi fjorden er ret bred, og der er masser af plads ud til siderne. Så jeg synes ikke, jeg har oplevet det som noget, der var et problem. Heller ikke de smalle steder. Altså, man kan godt sejle helt ud til kanten. Og der er også på den forkerte side af bøjerne, uden det bliver et problem. Vi har sejlet de 4,5 sømil inde fra Kiel af, og så ud til noget, der hedder Labøge, som er det er nok lidt mere en ferieby, som ligger herude i udmundingen af Kielerfjorden. Vi kom heldigvis forholdsvis tidligt, og ikke ret lang tid efter vi kom, så tog vinden til, og den er rimelig hissig lige nu. Så vi ligger her indtil i morgen, hvor vi sejler videre. Lige omkring den havn, vi er kommet ind i, det er sådan lidt alternativ måde, man betaler for. Man betaler per døgn, og ikke per overnatning. Og det vil jo så sige, at det er jo ret smart af dem, fordi at man vil altid skulle betale for 2 døgn, medmindre man lige kommer ind og er der kun kort tid. Så det er en ret dyr havn, vi er sejlet ind i. En anden ting, som jeg er blevet overrasket over, og det har jeg heldigvis aldrig set nogensinde før. Det her er den eneste strand, jeg nogensinde har set, hvor man skal betale for at være her. Du betaler simpelthen for at være her et antal timer. Og hvis du ikke har sådan en billet, jamen så må du ikke være her. Gud skal lov, har vi ikke indført det nogen steder i Danmark endnu. Strandene, de er heldigvis til alle. Men ikke her. Her i Labøge, der har man mulighed for at komme ind og se sådan en gammel ubåd fra 2. verdenskrig. Det er sikkert utrolig spændende, men køen, der vil vurdere til at være cirka en time. Så det bliver et kæmpe nej tak herfra. Nu har vi jo sejlet rundt i området her omkring Kiel i nogle dage, og jeg er nu klar til at komme med min egen lille sådan konklusion eller wrap-up eller hvad man kalder det.
Hvis man vil opleve noget, som man ikke rigtig kan opleve andre steder, så synes jeg, at man skal sejle ind til en af havnene inde i selve Kiel. Det er derinde, du ser byen, og forholdene faktisk. Altså, det er ret lækkert, det er hyggeligt, og du oplever ligesom det her bystemning, der er omkring Kiel. Hvis du er mere til strand og sol og sommer og badning, jamen så har vi det her La Bøge, men der vil jeg nok anbefale, at man rent faktisk bare lige sejler lidt længere eller lidt kortere, og så tager til Damp, hvor at stranden faktisk er bedre, og jeg synes faktisk også, at forholdene er bedre. Der er mere noget til børn, end det er herude ved La Bøge. Så hvis du skal til Kiel, jamen så gør dig selv den tjeneste og sejle ind i byen og opleve byen. Og så bliver det de dage, man nogle gange har lyst til det. Og hvis du så vil opleve strand, jamen så synes jeg, du skal sejle til Damp, som ikke er så lang en sejltur herfra. Fordi der har vi de her gode strande, og vi har alle de her faciliteter, og der er virkelig noget også for børn her. Og det var slutningen på Dennis' konklusion med en lille hurtig wrap-up omkring området. Vi er kommet tidligere sted her fra La Bøge. Grunden til, at vi er det er, at så ville det være en lille bitte smule vind, vi kunne sejle på. I hvert fald det første stykke af dagen. På den måde så slipper vi for selvfølgelig at bruge motoren hele dagen. Vi skal mod Heiligenhafen. Og det er cirka en tur på 30 sømil, men problemet er, at der er et skydeområde lige øst for La Bøge, eller nordøst for La Bøge. Og det er aktivt i dag, så vi bliver faktisk nødt til at tage en omvej på 5 sømil, så vi skal lave sådan en bue for at komme ind igen. Men det tager vi så med. Frem for at blive skudt, så tror jeg, at vi tager den sikre vej, og så bare sejler udenom. Det kan vist bedre betale sig. Vinden, den er godt nok svag, og den kommer kun i sådan nogle små pust. Vi ligger og sejler lige omkring 3 knob. Så reelt burde vi måske have genakkerne op, det ville have nok hjulpet lidt, men er ikke meget at gå godt med. De havde også lovet, at vinden ville dø fuldstændig i løbet af dagen, og det tror jeg, der er ved at være nu. Så nu var det nok ikke længe, før vi skal kalde den, og så overgive os til motoren. Det er jo meget det der med, at når man har jo det her billede af, når man sejler for sejl, så er det meget stille og roligt. Men når der ikke er noget vind, og der er stadigvæk er bølger, så står der altså og larmer en del. Det gør motoren selvfølgelig også, men det er bare sådan en irriterende larme, hvor det står og slår det hele. Så nu må jeg nok hellere hive sejlet ned. Nu er vi nede på 2 knob. Så vi kan da holde kursen endnu. Det er nok også kun fordi vi sejler med vinden, men det er godt nok langsomt. Og sejlet, det kan ikke engang fylde sig selv ud mere. Så må ikke bare, vi skal kalde det i dag.
knokler afsted med for at sejle til den næste havn. Og jeg ligger her og slapper lidt af i skyggen. Det har været en dejlig sejlads. Jeg har kun haft 2 formiddagslurer. Så jeg har haft en rigtig afslapningsdag i dag. Jeg tænker, når vi engang kommer ind i land og får sat fast til land, så er der vist en, der skal få lov til at have en middagslur. Han står bag kameraet lige nu. Så skal jeg nok tage mig tingene resten af dagen. Sådan en dag som i dag, hvor vi har startet motoren, fordi der ingen rigtig vind er. Og vi sejler et sted, hvor der er forholdsvis åbent, og der er ikke nogen både i nærheden. Jamen så er det bedste sted på båden, synes jeg i hvert fald, det er at sidde ude på fordækket. Så kommer du lidt væk fra motorlarmen. Og det er jo sådan set det hele. Det er det eneste grund til at sætte mig herude. Det er egentlig for at komme lidt væk fra den motorlarm, som jeg godt kan blive lidt irriteret at høre på. Jeg kan høre den i baggrunden, men brusen fra borgen, den overdøver det. Og så kan jeg sidde lidt herude og holde lidt øje med det hele. Autopiloten, den styrer båden efter en kurs. Så jeg skal bare sådan sidde og holde lidt øje med, om der er noget. Og hvis der er noget, så kan jeg altid se, det er god nok tid til, at jeg kan nå at gå ned og gøre noget ved det. Selvfølgelig også huske at holde øje bagud, og der kan jo også gøre noget bagfra. Vi har jo ligesom lært af erfaring, at det der med at lægge planer, når man er på sejlferie, det virker overhovedet ikke. Så vi har bare en plan om, hvor det er, at vi vil hen af, men ikke præcis, hvilke destinationer vi vil til. Nu er vi på vej til Heiligenhafen, og jeg vidste godt, den lå der, og jeg havde egentlig også sagt, at det var et sted, jeg i hvert fald under ingen omstændigheder gad ind. Men nu passede det bare sådan rigtig godt. Og det ser den der ordentligt købet ud til, at vi kommer til at være blæst inde der nogle dage. Fordi i morgen og i overmorgen, der skulle vinden gå i øst. Jeg gider bare ikke kryds, hvis jeg kan slippe udenom det. Det holder vi lige lidt øje med. Jeg tror også godt, at jeg kunne lige bruge en dag eller to, hvor jeg lige ligger det samme sted. Fordi ellers kan det godt blive sådan lidt, man er sådan lidt rundt og opleve alle mulige ting. Vi er jo ikke så gode til det der med at sidde nede i havnen, bare sidde og kigge ud i luften. Altså vi vil jo gerne op i land og se, hvad der er. Og hvis du flytter dig hver eneste dag, så er der virkelig mange indtryk, du skal have holdt styr på. Nu tager vi herhen og kigger, slapper lidt af. Jeg mangler 2 ting på den her ferie, som jeg ligesom synes, at der skal til, før jeg har været i rigtigt i Tyskland. Den ene, det er en currywurst, og den anden, det er en schnitzel af en eller anden art. Så må ikke det snart skal på menuen. Og mens jeg drømmer om Tysklands kulinariske oplevelser, nærmer vi os så småt Heiligenhafen. Men mere om det næste gang.